Det er faktisk langt. Hvorfor lavede I en livestream, og man kunne ikke engang se den? Vi lavede ikke en. Det stod der, I lavede. Det gjorde vi ikke. Vi lavede ikke nogen livestream. Rip. Du siger bare til, når du synes, vi skal begynde. Ja, jeg venter. Nå. Ja, men jeg ved sgu ikke lige, hvornår vi skal løbe, du. Nå, løb. Vi gør det bare. Nu. Nu. Så kan jeg tage det tørklæde. Ej, den startede lige på isdusk. Isdusk. Prøv at se, isdusk. Ham der hedder Toppe Larsen, jeg kan ikke klare det. Jeg siger til Wolfblood. Jeg står bare Ja, her. jeg ved det ikke, jeg har ingen idé. Isdusk. Bare sådan, jeg ved ikke, hvilke heste jeg har, der hedder hvad, og jeg ved, det vil være sådan lidt mærkeligt, hvis jeg kaldte dem sammen. Silent Night. Nej, hvad? Jeg så lige Silent Night. Det er sgu da en julesang. Den der Silent Night, Holy Night. Jeg finder den lige om et sekund, du. Du er jo bare direkte rundt om mig. Og det kan den ikke hedde. Tyre, vil du godt med i min klub igen? Hvad? Vil du godt med i min klub igen? Ikke lige nu. Jeg bliver sur på mig. Jeg er ikke sur på dig. Det skulle du bare lade dig, fordi jeg bliver sur også. Du kan godt finde på at være sur på en det. Hvad? Du kan godt finde på at være sur på en vel? Nej. Jo, hvis den stakkede mig. Gider de så søde. Jeg har det der billede af giderøv. Og vi henter Hvad? Ja, jeg har sådan et billede. Jeg har selv taget det. Prøv at tage et muldyr. Så kan det være, det er... Faith blood, faith born, faith boy, faith brother, faith. Jeg ved det sgu da ikke. Faith. Jeg er i gang med at købe en hest. Ja. Hvad synes du, den skal hedde? Awake. Awake. Dark Knight. Nej. Ej, det kunne min faktisk godt få. Ej, det skal min kraftsteg mig ikke få. Ej. Night Mystery. Midnight Mystery. Ja. Midnight Mystery. Synes du, den skal hedde det? Altså, sorry, jeg kan næsten ikke høre dig. Hvad? Jeg kan næsten ikke høre dig. Det er fordi, at Emma hun sidder med computeren. Jeg kan... Ja. Nå, fedt. Det er det, hvad der altid sker, når jeg prøver på at købe en hest. Nå, okay, nu har vi da fundet navn af det hele. Rifest. Okay, så hvilken hest skal til Hesteøen nu? Det skal min... Ej, nu kan folk da se, hvor flot min stald er. Det skal den der klamme kvarter. Det må ikke være en hest, som jeg har det. Nå, men det gør jeg. Hvad er sådan en? Den sorte kvarter. Hvordan kan du finde på det?
Fordi jeg har en masse heste i min stald, som jeg gerne vil ride på lige nu. Den sorte er mega flot og rigtig Pau. Jo. Ja, men. Se Pau, hun er med mig. Ej, du kan du dø! Jeg kan se, du er bedre end hjerner. Ej, hvorfor er den på hjernen? Jeg hader den sang. Hvad sagde jeg? Den sang. Den der, jeg kan se, du er bedre end hjerner. Den der, jeg kan se, du er bedre end hjerner. Hvad? Jeg er bedre end hjerner. Hvad fanden er det for en sang? Altså noget, jeg er gået glip af. Ja. Der er meget, du er gået glip af, du. Dust Flash. Heldigvis er det dusk den her gang. Ja, Jeg ja. kan ikke komme op på den der trailer. Fuck altså. I distraherer mig. Midnight Fighter, Midnight... Pau, Ja. jeg kan ikke komme op. Yes! Hvad? Nej! Jeg prøver at komme op på hestetraileren, men det kan jeg ikke. Jeg kan ikke finde det. Okay. Første lag. Okay, Pau, hvor er du hen? Jeg er på hestetraileren. Nej. Det er løgn. Nej. Jeg vil ikke komme op. Er der ikke en anden måde, man kan komme op på det her lort? Sofia, du ved godt, at jeg har købt en hest, ikke? Den der friser. Det går godt for os, Sofia. Den der. Jeg har lige fået en friser. Jeg kommer op til dig, Pau. Jeg kommer op på første lag. Ja, det er nok svært at komme op til. Så er på første lag. Fuck, jeg vil ikke komme op. Oh my god. Sofia, vil du vide, hvad Sifren lige har skrevet til mig? Glæder mig til den 16. Hvorfor? Mens. Rip. Nu stod du godt, hvad jeg mente. Nej. Jeg har ikke set, hvorfor jeg lige pludselig skal vide alt det der, men okay. Okay. Jeg kan fucking ikke komme ud. Sofie, Ja. kan du huske, at du sagde, at mit hår det var klamt på et tidspunkt? Lad være med at sige, hvad det nu. Kan du huske det? Ja. Har du prøvet at se dig selv i spejlet for nylig? Jeg vidste, du ville sige det. Har du det, fordi hun fejlkøbte dit hår? Ja, ikke også. Nå, tud. Ja. Det har jeg sgu gjort. Ja. Jennifer Det er skriver, faktisk mega flot kort hår. Jenny hun har skrevet, please Tyre, hvad har jeg gjort der? Eller Tyre, please sige, hvad har jeg gjort der? Eller sådan. Jeg kan ikke komme ud! Du skal ligesom vende dig rundt. Tror du ikke, jeg prøver, hva'? Nej, fordi du løber jo bare. Du skal ligesom stille. Jeg kom sgu da næsten ud. Ja, okay, nu sidder jeg fast her. Jeg kan ikke lide dig, Pau. Du kan bare komme deroppe.